God aften og hjertelig velkommen til starten på den første af forårets to længere foredragsrækker, nemlig den, jeg har kaldt kontroversielle politikere i det 20. og 21. århundrede, uden at jeg vil komme nærmere ind på definitionen af kontroversiel. Og det er en foredragsrække, som jeg har ønsket at arrangere, jeg vil sige gennem adskillige år, og nu realiserer vi den omsider. Og det skyldes, at i min generation og generationen efter, er der en række danske historikere, der forsker og formidler ikke bare i dansk historie, men i stigende grad er gået ud over landets grænser på grundvidenskabelige vilkår. Inden for de seneste årtier har mindst 8 skrevet interessante og spændende biografier på primært kilder og forskningsgrundlag af nogle af de store og kontroversielle aktører i det 20. og 21. århundredes historie. Det er faktisk usædvanligt i forhold til tidligere generationer, og jeg har naturligvis tænkt lidt over, hvad det skyldes. En af foredragsholderne har foreslået, at det muligvis er inspirationen fra den første professor i dansk samtidshistorie, Svend Henningsen. Jeg ved ikke, om det gælder for alle, men i hvert fald vil nogen af de efterfølgende foredragsholdere sige, at de har i høj grad været inspireret af ham. Og det afspejler altså en ny situation for historieforskningen, fordi man har kunnet drage nytte af den proces, der vi kalder globaliseringen eller internationaliseringen, fordi en række arkiver i både syd og øst er blevet offentligt tilgængelige, eller i hvert fald åbnet for historikere, ligesom der er stigende mængder af primært kildemateriale på internettet. Det gælder i hvert fald en af de senere biograferede personer. Jeg har inviteret 6 af disse historikere, som jeg kender personligt gennem mange år med en undtagelse, til at præsentere deres forskning og fortællinger om en af disse kontroversielle historikere. Vi starter med Vladimir Iljitsj Lenin. Der mangler måske 2, og jeg synes, jeg retfærdigvis skal sige, at jeg kunne også have indbudt lektor Erik Kulavi fra Odense eller Syddansk Universitet, der har skrevet en Stalin-biografi, og måske professor Kurt Jacobsen fra CBS, der senest har skrevet en anden Lenin-biografi. Men det vil have betydet dubleringer. Der er faktisk 3 af disse historikere, der har skrevet en Stalin-biografi, og nu 2, der har skrevet en Lenin-biografi. Og det var måske lige i overkanten. Vi starter med tidligere lektor ved Københavns Universitet, Dr. Phil Niels Erik Rosenfeldt, som er en internationalt anerkendt forsker som specialist i Stalinstidens politiske system, og har skrevet en lang række værker, meget store værker, om Rusland og Sovjetunionen igennem flere årtier. Som den første foredragsholder er det så også naturligt at pege på, at han i 2008 fik G.C. Gads og Det Kongelige Biblioteks H.O. Lange pris for fremragende forskningsformidling for biografien Lenin, en revolutionær fundamentalist, der er kommet i 2 udgaver, og ikke mindst for et langt livs engageret formidling af russisk og sovjetisk historie. Inden for de sidste 6 år har han publiceret flere tusind sider, 6 store værker, et af dem i 2 bind, nemlig en kæmpe disputats på engelsk om Stalins magtapparat, som han forsvarede for den filosofiske doktorgrad for et par år siden. Og senest er der kommet denne spændende bog, det er ikke bare titlen, der er spændende, Verdensrevolutionens generalstab, om kommentaren og Stalins hemmelige apparat, kom på Gads forlag i 2011, og jeg kan absolut anbefale den og de andre bøger. Velkommen og god fornøjelse. Værsgo, Niels Erik Rosenfeldt. Ja, men jeg vil også gerne sige velkommen til, og det var altså Lenin, det drejer sig om. Og jeg er ikke i stand til at benægte, at han hører til det 20. århundredes kontroversielle
politikere. Tværtimod så er jeg fristet til at citere en af de mest fremtrædende britiske Lenin-kendere, der har sagt, at Lenin er simpelthen kaleidoskopisk kontroversiel. Så vi er helt oppe at ringe. I de seneste årtier har nye kilder i nogen grad kastet lys over tidligere dunkle ting, men det har på ingen måde standset diskussionen. Så Lenin var, Lenin er, og Lenin vil sandsynligvis altid være kaleidoskopisk kontroversiel. Hvem var han, og hvordan var han sådan mere konkret? Hvor stammede han fra? Hvad stod han for? Hvad var de vigtigste pejlemærker i hans liv og karriere? Lad os med det samme prøve at få nogle af de her elementære ting bragt på plads med det samme. Han kom til verden i 1870 i Tsarens Rusland, nærmere betegnet i byen Simbirsk ved Volgafloden. Han døde i Moskva i 1924. Han var altså kun knap 54 år gammel, da han døde. Hans egentlige navn var Vladimir Ilyich Ulyanov. Lenin, det var et dæknavn, som han antog i 1901. Som revolutionær aktivist inden for det russiske socialdemokrati, udviklede han gradvis sin helt egen variant af marxismen. Og det betød jo så, at han kom til at lægge grunden til en dybgående og varig splittelse inden for hele den internationale arbejderbevægelse. Ja, i virkeligheden til et grundlæggende modsætningsforhold i international politik, nemlig simpelthen til hele den ideologiske og sikkerhedspolitiske konflikt, der prægede verden i den, frem til den kolde krigs ophør, for jo altså kun godt og vel 20 år siden. Lenin begyndte sin revolutionære løbebane i Sankt Petersborg i 1890'erne, og blev på den konto arresteret af myndighederne i 1895 og forvist til Sibirien et par år senere. Da forvisningsperioden udløb i år 1900, så skiftede han brat scene og slog sig ned i Vest- og Centraleuropa. Faktisk levede han som politisk emigrant i byer som München, Genève, London, Paris, Krakow, Bern og Zürich, lige fra år 1900 og helt frem til år 1917. Altså i hele 17 år var han faktisk i udlandet. Det ved jeg ikke, om alle lige tænker over. Men det var han kun afbrudt af nogle kortvarige ophold, dels i selve Rusland, og dels og først og fremmest i Finland, som dengang indgik i det russiske imperium. I alle de her, altså omkring 17 år, ja, der var han i virkeligheden kun en sådan relativt perifer figur i den europæiske arbejderbevægelse. Ofte sad han faktisk som en anden stuelært og granskede teori og filosofi på Europas forskellige biblioteker. Så tog tingene fart, kan man roligt sige, efter tilbagekomsten til Rusland som 47-årig i 1917, ja, så skulle der jo faktisk ikke gå mere end et halvt års tid, før han sammen med Trotsky stod i spidsen for oktoberrevolutionen. Den revolution, der gav ham og hans meningsfæller, bolsjevikkerne, som de jo hed, magten i landet. Lenin blev fra første færd chef for den nye sovjetregering, der blev dannet i selve revolutionsdagene, og beklædte denne post frem til sin død i 1924. Samtidig stod han som den ubestridte leder af det sovjetiske kommunistparti, som udsprang af den særlige bolsjevikiske fløj af socialdemokratiet. Fra disse positioner kæmpede Lenin så i de følgende år nærmest desperat for at lægge den russiske kapitalisme i graven og konsolidere et såkaldt proletariatets diktatur. Men
Han kæmpede mindst lige så ihærdigt for at udløse en verdensomspændende revolution med udgangspunkt i den russiske. Det vil sige, til allersidst, så kæmpede han nu altså ikke mere, for i hans seneste livsfase var han så svækket af sygdom, at han reelt kun i yderst beskeden grad tog del i den politiske beslutningsproces. Det var så det, Lenin i en nøddeskal. Tak for i aften. Ja. Dog ikke. Ja. For de her basale data, de siger jo selvfølgelig ikke så meget om selve manden, og slet ikke noget om, hvor kontroversiel han var. Det er en helt anden historie, hvis vi ser på vurderingerne af hans virke. Så bliv lige siddende et øjeblik endnu. Jeg tror, man uden overdrivelse kan sige, at Lenin gennem tiden har været fremstillet yderst forskelligt. På den ene side som en vidtskuende statsmand, på den anden side som en snæversynet fanatiker. På den ene side som en ideologisk bannerfører, der på nærmest genial vis videreudviklede arven fra Karl Marx. På den anden side som en mand, der forvrængede og forsimplede den klassiske marxisme nærmest helt ud i det ekstreme. På den ene side som en historisk skikkelse af enestående format, der konsekvent kæmpede for en bedre fremtid for den samlede menneskehed. På den anden side som en sådan temmelig sær og egocentrisk snegl, der udviste klare tendenser til storhedsvanvid. På den ene side som en renhjertet ildsjæl, der under forfølgelsen af sine politiske mål udelukkende greb til vold som svar på andres voldsudøvelse. På den anden side som en brutal tyran, der af egen drift excellerede i vold, tvang, drab og terror. På den ene side som the good guy i sovjetregimets og sovjetmarxismens samlede saga, set i forhold til hans senere efterfølger, den deciderede bad guy, Stalin. På den anden side som en mand, der både ideologisk og praktisk politisk i høj grad var med til at skabe grundlaget for stalinismens uhyrligheder. Der er med andre ord et væld af spørgsmål, der trænger sig på, når det gælder personen Lenin. Men hvad man nu end kan mene om ham, så er der i hvert fald én ting, der står fast. Han var både i ord og i gerning et ordentligt, aktivt og flittigt menneske. Alene den officielle udgave af hans samlede værker er på 55 tykke bind, og den er ikke engang fuldstændig. Så hvis vi her og nu skulle kortlægge Lenins levnedsløb og politiske gerning på alle ledder og kanter, så vil der vente os en meget lang aften. Derfor tror jeg, at vi står også ved at følge en bestemt tråd. Jeg havde nær sagt en rød tråd i hans liv. Så fra nu af skal det specielt dreje sig om Lenin og revolutionen. Man kan nemlig dårligt, tror jeg, finde noget mere centralt tema i hele hans politiske karriere end netop revolutionstemaet. Eller for nu at låne øre til, hvad en anden russisk marxist sagde om ham i så henseende. Ordene faldt, da de begge to var på besøg her i København i 1910 for at deltage i den socialistiske internationales 8. kongres. Og var Lenin, i parentes bemærket, også lige fik tid til at smutte forbi den institution, vi befinder os på her i aften, det Kongelige Bibliotek. Lenin er, lød sig altså karakteristikken her i København i 1910, det eneste menneske på denne jord, der beskæftiger sig med revolutionen 24 timer i døgnet, som udelukkende tænker på revolutionen, og som endnu
når han sover, kun drømmer om revolutionen. Jeg håber, at I anerkender, at der så er en vis mening i at slå det tema an her i aften. Lad os i hvert fald prøve at se på, hvad det var, han tænkte, og hvad det var, han drømte på dette her punkt. Jeg tror faktisk, at netop derved får vi i virkeligheden også den bedste, mere brede indgang til hans enartede mentalitet og ganske sammensatte personlighed. Lad os i hvert fald på en eller anden måde forsøge, så godt vi nu kan, at leve os ind i hans sjæl og sind. For det første, det er et grundtræk ved Lenin som politisk tænker, at han betragtede revolutionen som uundgåelig. Slet og ret uundgåelig. Den måtte indtræffe. Det var altså ikke bare noget, man sådan kunne gå og ønske sig eller prøve at stræbe efter. Det menneskelige samfund blev, som Lenin så det, simpelthen drevet frem af en række objektive udviklingslove, sådan mere eller mindre på linje med naturlovene, som vi mennesker jo ikke sådan kan rende rundt og lave om på. Derfor, mente Lenin, ville de traditionelle feudale landbrugssamfund nødvendigvis blive afløst af kapitalistiske samfund, og derfor ville kapitalismen med lige så stor nødvendighed blive afløst af socialismen og kommunismen. Lenin mente også, at det var objektivt givet, at overgangen fra en samfundstype til en anden, altså for eksempel fra kapitalisme til socialisme, ikke kunne foregå som en fredelig og gradvis proces, men ville have karakter af en decideret revolution. Eller, hvis det skal siges mere konkret, altså ville ske via klassekamp, folkelige oprør og voldelige omvæltninger. Det kunne, mente han, ikke være anderledes. Med andre ord, Lenin var den opfattelse, at han sad inde med intet mindre end den objektive sandhed om historiens lovmæssige gang. Og at selve kernen i denne sandhed, om man så må sige, var, at voldelige revolutioner fungerede som udviklingens afgørende omdrejningspunkt. I hans optik tog alle hans politiske modstandere, altså så at sige per definition fejl, rent videnskabeligt. I sig selv vel ikke nogen ukontroversiel påstand, forekommer det i hvert fald mig. For det andet, Lenin var også fast overbevist om, at alt ville ende godt til sidst. For den objektive udvikling ville før eller senere bringe folket til magten og på endnu længere sigt kulminere i et kommunistisk utopia, kommunistisk lykkeland, der var præget af en hidtil uset grad af både materiel velfærd og kulturel og åndelig blomstring, og hvor alle samfundsborgere levede på lige vilkår og i harmoni med hinanden. Simpelthen, fordi det til den tid ville være slut med sociale spændinger, klassekamp, udbygning, undertrykkelse, uretfærdighed og alle mulige andre af menneskelivets genvordigheder. Kort sagt, Lenin havde i sin egen forståelse ikke bare historien på sin side. Han stod ikke blot for det sande. Han stod også, igen ville han selv mene, rent objektivt for det gode. Anderledes tænkende var altså, ud fra den synsvinkel, hvad enten de nu sansede det selv eller ej, principielt repræsentanter for det godes modsætning, for det onde, for det folkefjendske. Unægtelig vel heller ikke nogen ukontroversiel standpunkt, ville vel alle vi, der ikke uden videre accepterer Lenins præmisser, jo nok have lov at mene. Men, altså hør nogle gange, ikke? Hvorfor
skulle man egentlig gå på barrikaderne? Og hvorfor skulle man lægge sig i selen for f.eks. at danne politiske partier, hvis de objektive lovmæssigheder alligevel gør hele arbejdet for en? Altså, man opretter jo ikke et parti for at fremkalde en solformørkelse, hvis man gerne vil se sådan en, som nogen af Lenins modstandere i sin tid papøjede, måske nok med en lille glimt i øjet. Man venter bare tålmodigt til denne her solformørkelse indtræffer. Der er ligesom ikke rigtig andet at gøre. Så skulle man vel tro, at noget tilsvarende må gælde samfundsudviklingen, hvis også den, som nu Lenin ville hævde, blev drevet frem af anonyme lovmæssigheder, uafhængig af den menneskelige vilje. Den måde at resonere på var dog ifølge Lenin fuldstændig ved siden af. Netop de personer, der, som han selv, vidste, hvordan tingene reelt hang sammen, som sad inde med selve den objektive sandhed om mennesket og samfundet, de ville i kraft af deres særlige indsigt være i stand til at gribe langt, langt mere effektivt ind i historiens gang end alle mulige andre aktører på den politiske scene. De kunne så at sige rendyrke eller fremskynde de tendenser, der ligesom allerede lå i udviklingen. Derfor skulle der, ifølge Lenin, ubetinget kæmpes aktivt og al magt, indtil det politiske mål var nået. Tanker af denne her karakter rummer klart kimen til en udpræget hensigten helliger midlet filosofi. Hvis man hævder at vide med objektiv sikkerhed, hvordan man er den kortest mulige vej, når frem til det forjættede land, hvor menneskeheden for al fremtid vil være udfriet af sin elendighed, ja, så er man altså tæt på at give sig selv ret til at bruge samtlige de redskaber, der nu står til ens rådighed, inklusiv vold og tvang, for at nå så vidt. Man mener, at det er så godt, ikke? Og den tilbøjelighed vil selvfølgelig være yderligere forstærket, hvis man udgår fra en politisk filosofi, der hævder, at væbnede opstande og voldelige samfundsomvæltninger simpelthen er et lovmæssigt, altså et uundgåeligt produkt af den historiske udvikling. Ikke noget, man kan vælge fra, hvis man ønsker det, men tværtimod noget, man kan og man skal udnytte i fremskridtets tjeneste. Lenin havde til med en ret ildsprudende måde at udtrykke sine holdninger på, må man have lov at sige. Og det gjorde ham selvfølgelig ikke mindre kontroversiel i samtiden. Ingen overhovedet kunne være i tvivl om, at han agtede at føre nærmest skånselsløs krig mod alle dem, der stod ham i vejen. Det var ikke bare de regulære kapitalister, han hudflættede. Han for lige så voldsomt, ja, jeg vil nærmest sige endnu mere voldsomt, frem mod afvigerne inden for egne rækker. Altså mod alle de socialister og marxister, der ikke læste teksten på samme måde, som han selv gjorde, og dermed i hans øjne afsporede kampen for revolutionen. De enkeltpersoner eller grupperinger, han i forskellige sammenhænge lagde afstand til, måtte for eksempel se sig stemplet som gemene, nedrige, ondsindede, dumme, skamløse, hykleriske, falske, forræderiske eller ligefrem kriminelle. Hvis de der ikke blev betegnet som kvaksalvere, slyngler eller utøj. På samme vis beskrev Lenin de synspunkter, der kom fra socialister, der var en anden støbning end ham selv, som både groteske, stupide og humbug-agtige. Eller, slet og ret, som noget ynkeligt bagl. Så ja, bølgerne gik ganske højt i de forskellige større eller mindre marxistiske cirkler, i skrift såvel som i tale. Lenin var jævnligt et nervebundt af ophidselse, når han kom hjem efter at have deltaget i en politisk debat. Hans ansigt kunne være fuldstændig fortrukket af vrede. Det er noget, hans kone, Nadezhda Krupskaya, siden har fortalt.
andre har påpeget, at Lenin ligesom ikke anerkendte, hvad man kunne kalde ærlig uenighed mellem parterne i en diskussion. For ham var alle meninger, der afveg fra hans egen, enten udtryk for onde hensigter, eller udtryk for farlige forvildelser, som automatisk ville hjælpe klassefjenden og derfor skulle bekæmpes af al magt. Allerede i årene 1902-3, det vil sige altså under Lenins første tid i emigrationen, udfordrede han mange af sine socialistiske medkæmpere. Han plæderede dengang for, at det russiske socialdemokrati skulle opbygges som en snæver, disciplineret kamporganisation, der alene skulle bestå af professionelle heltidsrevolutionære, og som skulle lægge afgørende vægt på hemmeligt undergrundsarbejde og voldelig bekæmpelse af den eksisterende samfundsorden. Kort sagt, en ganske anden model end de brede og politisk moderate socialdemokratiske partier, der var ved at gå frem i Vesteuropa på samme tid. Resultatet var, at de russiske socialdemokrater blev splittet i to fløje. På den ene side fandt man Lenins tilhængere i skikkelse af bolsjevikkerne, det vil sige flertalsfolkene, som med tiden altså udviklede sig til hele den kommunistiske verdensbevægelse. Og på den anden side fandt man mensjevikkerne, det betyder mindretalsfolkene, som, ja, dog ikke lige med det samme, men sådan pø om pø og af noget kringlede veje, bevægede sig hen i retning af de vesteuropæiske socialdemokratier. I starten var stridighederne dog af noget mere mudret karakter, end det sidenhen kunne se ud til. Når alt kommer til alt, og ja, karakteristisk nok, så var det nok mere Lenins forsøg på at sætte sig på det hele og påtvinge alle andre sin vilje, der skabte de første og største skel. Mudret, det var det nu, og mudret blev det i flere henseender. For ville Lenin monstro mene, at hans særlige partimodel var gangbar overalt i verden? Eller tænkte han måske først og fremmest på zarens Rusland, hvor politisk undertrykkelse og censur satte sit tunge præg på samfundslivet dengang, og hvor man derfor kunne hæve, at der var brug for mere krasse midler i den revolutionære kamp end i de vesteuropæiske lande? Det var et spørgsmål, man kunne stille, og det er en sag, der kunne og sådan set stadigvæk kan diskuteres. Det var nok sådan, at Lenin i begyndelsen især tænkte på sit eget fødeland, Rusland. Men jeg tror også, det vil være rigtigt at sige, at modellen gradvis blev forvandlet til en mere almengyldig recept, som revolutionære kræfter alle mulige andre steder i verden også forventedes at tage bestik efter. Når det drejede sig om et af de andre helt centrale spørgsmål, ja, så var billedet sådan set ligesom mudret. For hvad var det egentlig for en revolution, Lenin han tænkte på og talte om? I det halvfeudale Rusland, hvor 80% af befolkningen dengang stadig var bønder, der havde byarbejderne og kapitalisterne sådan kun lige akkurat fået fodfæste. Ifølge ortodoks marxistisk tankegang, så skulle der derfor først indtræffe en såkaldt borgerlig liberal revolution, der kunne ligesom feje zarismen af banen og også feje de sidste feudale rester væk fra det gamle samfund, og på den måde give den kapitalistiske orden helt frit løb. En gang ud i fremtiden i forhold til det her, så ville tiden være inde til at gennemføre en ny, og denne gang rent socialistisk revolution i ikke længere borgerskabets, men arbejderklassens navn. Så var der altså det ved det, at Lenin mente, at det russiske borgerskab, der jo altså strengt taget forventede sig snart at gennemføre en revolution,
at de var alt for svage og sammensyltede med zarismen til at kunne klare deres egen revolution, om man så må sige. Så derfor, sagde han, skal byproletariatet og fattigbønderne, og bagved dem selvfølgelig bolsjevikkerne, allerede nu påtage sig en god del af den opgave, uanset om så det russiske borgerskab brød sig om det eller ej. Alene det her, må man jo nok sige, forplumrede revolutionsbilledet noget. En borgerlig revolution gennemført af proletariatet. Den er lidt kringlet. Ja. Men der var altså også endnu mere mudder i billedet. For det var ikke helt klart, hvordan man efterfølgende, eller især hvornår man efterfølgende, kunne komme i gang med at realisere det, der jo var det egentlige mål, nemlig en socialistisk revolution. Og så måtte man endelig spørge sig selv, om det tilbagestående, indtil videre, mere eller mindre halvfeudale Rusland, virkelig sådan kunne gå enegang mod socialismen, eller man kun kunne skride fremad, hvis der samtidig udbrød socialistiske revolutioner i de mere avancerede lande i Vest- og Centraleuropa, for eksempel Tyskland. Så alt i alt, der var lidt mudder i billedet, ikke? Ganske vist kan man sige, at Lenin var gennemgående jo yderst bastant og kategorisk i sine udtalelser, men sådan fuldstændig entydig kan man da vist ikke kalde ham. Jeg vil sige, det faste punkt i hans udmeldinger i disse år, det bestod nok snarere i, at han altid mente at have sandheden på sin side, uanset hvilke ideologiske kolbøtter han så slog i løbet af sin politiske karriere. Som tiden gik, og mens han endnu var i eksil i Vesteuropa, så rettede Lenin blikket mere og mere mod den internationale udvikling, sådan lidt væk fra Rusland over mod den samlede verden. Han mente, at kapitalismen efterhånden havde udviklet sig til en grådig og profittørstende og krigerisk imperialisme, der strakte sine fangarme ud over den ganske klode. Og set fra den synsvinkel, ja, så måtte man jo sige, at der var en eller anden indre sammenhæng mellem udviklingen i de enkelte lande på grund af disse fangarme, der strakte sig ud overalt. Og det gav, mente Lenin, nye politiske muligheder. Hvis man foretog et målrettet revolutionært fremstød i et enkelt land, så kunne det faktisk få hele det globale kapitalistiske korthus, om man så må sige, til at falde sammen. Allerede dengang Lenin deltog i den socialistiske internationales kongres her i København i 1910, plæderede han faktisk for, at verdensproletariatet skulle forvandle den næste europæiske storkrig til en international borgerkrig mellem socialisme og kapitalisme. 4 år senere, i 1914, ja, så brød jo Første Verdenskrig ud. Og i årene derefter videreudviklede Lenin sine særlige idéer om imperialismen og krigen. Som han så det, gav det mere og mere mening at forsøge at bryde, som han sagde, den kapitalistiske kæde i dens svageste led, altså det sted, hvor kapitalismen kunne siges at være allermest sårbar. Og hvor kunne det så være? Jamen, det kunne jo være i Rusland. For Rusland var jo ikke alene i bred almindelighed, så og så økonomisk tilbagestående, økonomisk tilbagestående, men i sådan set også politisk tilbagestående. Men oven i det, så var Rusland blevet svækket voldsomt af sin deltagelse i verdenskrigen på vestmagternes side mod det tyske kejserrige. Efterhånden var der jo nærmest kaos i landet. Så en revolution på russisk jord kunne ganske enkelt blive den gnist, der for alvor tændte socialismens ild i resten af det krigshærgede Europa. Ja, måske ovenikøbet også på andre kontinenter. Det var, hvad han tænkte. Men, for der var altså den men. For hvad nu, hvis
den revolutionære socialisme alligevel ikke bredte sig ud over kloden fra sit russiske udgangspunkt. Ja, så måtte man jo se i øjnene, at bolsjevikerne også ville blive tvunget til at give fortabt i Rusland, i hvert fald for de næste mange år. For Lenin mente ikke, at de overladt til sig selv ville være i stand til at stå distancen på det her tidspunkt. Af mange grunde var det derfor nu simpelthen verdensrevolutionen, det gjaldt. For denne verdensrevolution ville også kunne redde socialismen i Rusland selv. Ja, det var sådan set den eneste mulighed for at gøre det. Den type tanker havde Lenin så med i bagagen, da han omsider vender tilbage til sit fødeland, og det skete jo altså i 1917, nærmere betegnet i april måned. Han var straks ved ankomsten klar med et nyt fængende politisk kampråb. Og nu skulle man måske så tro, at det drejede sig om at den russiske revolution, men det gjorde det så ikke. I overensstemmelse med hans filosofi, som han nu havde udviklet, så lød parolen klart og kontant: længe leve den socialistiske verdensrevolution. Det var det, der var på tapetet for ham. Den vej, han så foreskrev for at nå dette jo nærmest svimlende mål, ja, det tog simpelthen flere af de andre ledende bolsjevikker på sengen. Selv Stalin blev helt befippet. Rusland havde i februar 1917, altså nogle måneder i forvejen, gennemgået, hvad nogen ville kalde en borgerlig revolution. Derfor var den almindelige opfattelse blandt russiske marxister, inklusive mange bolsjevikker, at der ventede et længere kapitalistisk mellemspil, før tiden så var moden til en ægte socialistisk revolution. Men Lenin, han insisterede på, at man uden tøven skulle mose videre fremad mod en hurtig omvæltning i socialismens navn, og selvfølgelig med bolsjevikerne selv som den ledende kraft. Ingen tid at spille videre mod socialismen. Han regnede nemlig med, at en sådan ny revolution i Rusland nærmest øjeblikkeligt ville sætte resten af det krigshærgede Europa i brand. Eller som han udtrykte det selv med, må man sige, ganske ukuelig optimisme: hele det proletariske Europa vil være på vores side, hvis vi slår til nu. Ja, så kom det jo altså vitterligt i oktober måned til den væbnede og voldelige opstand i selve Rusland, der bragte Lenins bolsjevikker til magten og skabte et nyt sovjetsystem, som det hed, officielt bygget på de revolutionære arbejder- og soldaterråd på russisk sovjetter, der var blevet etableret rundt om i landet i den forudgående periode. I første omgang så gik denne nærmest kubagtige omvæltning faktisk forbløffende smertefrit. Man taler i mytologien om stormen på vinterpaladset, som sådan et udtryk for den russiske revolution. I virkeligheden var det kun en svag brise, vil jeg sige, fra forskellige retninger. Det hele faldt bare sammen, og så sad Lenin der med magten i hænderne. Men endnu en gang, ikke? Hele den bagvedliggende kalkyle var i bund og grund forkert. Drømmen om en snarlig verdensrevolution hvilede på en gigantisk illusion. Det proletariske Europa var simpelthen ikke parat. Lenin tabte dog ingenlunde troen, men han blev gradvis tvunget til at se i øjnene, at den internationale revolution i hvert fald jo ikke var lige om hjørnet. På den baggrund så måtte korttidsmålet for det nye sovjetregime på russisk jord uværligt blive simpelthen at holde ud og holde stand for nærmest enhver pris og stå distancen, koste hvad det koste ville, indtil den dag, hvor det
vitterlig kom til denne forventede, til dette forventede revolutionære gennembrud på international plan. Det varede der heller ikke så længe, før Lenins hensigten hellige og midlet filosofi blev omsat til, må man sige, grum virkelighed. Revolutioner kan simpelthen ikke gennemføres uden henrettelser, slog han nu fast. Det var nødvendigt, som han igen sagde, at iværksætte den mest grusomme revolutionære terror. Under tiden insisterede han på, at hængninger skulle finde sted i fuld offentlighed, så folk, der bevidnede dem, simpelthen, igen med Lenins udtryk, ville skælve. I det hele taget burde terroren efter hans mening ikke kun tage sigte på at udrydde de kræfter, der direkte og decideret var politiske modstandere af bolsjevikkerne. Den skulle også rettes mod andre slags skadedyr, igen hans udtryk, for eksempel i skikkelse af såkaldte svindlere og spekulanter. Allerede i 1917, i december, var der blevet oprettet et nyt hemmeligt politi, kaldet Tjekkaen, som i praksis fik til opgave at føre Lenins direktiver ud i livet. De massehenrettelser, som dette politi stod for i den kommende tid, de fandt sted uden forudgående rettergang, for ifølge Lenin selv var proletariatets diktatur nemlig netop kendetegnet ved, at det ikke var bundet af nogen love og regler. Individuel skyld var heller ikke specielt afgørende for arrestanternes skæbne. Det galt mere om at få uskadeliggjort de kategorier af samfundsborgere, der på den ene eller den anden måde stod i vejen, eller engang i fremtiden kunne tænkes at stå i vejen for det nye regime. Enten ved at likvidere dem mere eller mindre på stedet, eller i det mindste ved at true med at gøre det. Karakteristisk nok blev den førte politik betegnet som den røde terror. Altså faktisk helt officielt. Det var ikke, som så mange nok tror, et skældsord, bolsjevikernes modstandere havde fundet på. Det var en etikette, bolsjevikerne selv havde valgt. Terroren blev intensiveret endnu mere i takt med, at der i løbet af 1918 udviklede sig en ekstremt blodig borgerkrig mellem bolsjevikerne og deres russiske modstandere, mellem røde og hvide, som det hed. De hvide greb også til, må man sige, gruopvækkende terrormetoder. Men Lenin havde i ord og gerning sat terroren på dagsordenen allerede inden borgerkrigen for alvor brød løs. Men igen, i sidste ende afhang det hele jo, som Lenin selv så det, af hvad der skete på den verdenspolitiske scene. Det var den internationale revolution, der hele tiden spøgte i baggrunden. Den nye røde hær, som hurtigt blev et af bolsjevikernes vigtigste redskaber i den interne russiske borgerkrig, var faktisk blevet skabt som en international hær. Det tænker man nok heller ikke altid over. Altså en hær, der havde til formål at fremme socialistiske revolutioner i andre lande. Og Lenin konkluderede selv allerede i foråret 1918, at det under den fortsatte kamp for socialismens sag simpelthen ikke ville være muligt at undgå, som han sagde, en serie af frygtelige krige mellem på den ene side det nye Sovjetrusland og på den anden side de borgerligt kapitalistiske stater. Så både det verdensrevolutionære perspektiv og krigsperspektivet stod altså meget sådan centralt i hans univers. Samtidig spejtede han ivrigt efter et hvert tegn på, at de undertrykte arbejdere var på vej til at rejse sig mod deres undertrykkere i de kapitalistiske lande andre steder på kloden. Tysklands nederlag i verdenskrigen i november 1918 gav nyt håb i så henseende. Ganske vist blev kejserdømmet
i første omgang afløst af en moderat socialdemokratisk regering. Men allerede i januar 1919 forsøgte de tyske kommunister at gennemføre en revolution efter russisk forbillede. Forsøget slog dog fejl, men om man så må sige, Lenin lod sig ingenlunde slå ud. Ikke nu. Kort efter blev der i Moskva skabt en helt ny verdensorganisation, kaldet den kommunistiske internationale eller Komintern. Den havde til formål både at styrke og at styre kampen for revolutionen på den globale scene. Og kort tid derefter blev der vitterligt oprettet to nye sovjetrepublikker eller rådsrepublikker uden for Ruslands egne grænser, nemlig i Ungarn og i Bayern i Sydtyskland. Disse regimer mistede dog også hurtigt fodfæstet, men Lenin mistede stadigvæk ikke modet. Fra det stærkt forarmede og hungerplagede Sovjetrusland, der ikke så ud til at kunne undvære ret mange ressourcer, blev der i den kommende tid på hans bud overført store pengesummer og andre værdier i form af for eksempel ædelstene og guld til de nye kommunistpartier i den øvrige del af verden, simpelthen for at fremme den verdensrevolution, som Lenin stadigvæk betragtede som alt afgørende, som fuldstændig afgørende for det samlede projekts succes. Og på Kominterns anden kongres i sommeren 1920 lød det sådan nærmest trodsigt og triumferende, at klassekampen både i Europa og i Amerika nu var direkte på vej mod en global borgerkrig mellem socialismen og kapitalismen. Det var altså forventningerne på det tidspunkt. Næsten samtidig brød der krig ud mellem Sovjetrusland og den nye polske stat, der blev oprettet efter 1. verdenskrig. Det kunne sådan umiddelbart ligne en krig af mere traditionel art mellem to nabolande om grænser og territorier. Men sådan så Lenin absolut ikke på det. Hans mål var at sovjetisere Polen med hjælp fra den røde hær, og derefter støde videre frem til Tyskland og fremtvinge en revolution der. Ja, altså man må faktisk sige, at i Moskva drømte man ovenikøbet om, at også andre europæiske stater, såsom Italien og landene på Balkan, så at sige, ville blive overskyllet af den revolutionære bølge, som felttoget i Polen forventedes at sætte i værk. Det mest bombastiske udtryk for denne vision kom dog ikke fra Lenin selv, men fra chefen for de russiske væbnede styrker i felten, Mikhail Tukhachevsky, for som han formulerede det, over liget af den polske stat går vejen nu frem mod det altomspændende flammehav. Ja, men, Europa blev heller ikke denne gang opslugt af det revolutionære bål. Tværtimod led Sovjetrusland et ydmygende nederlag til Polen, må man sige. Betød det så, at Lenin om sider gav op og begravede sin verdensrevolutionære drøm? Det kunne måske umiddelbart se sådan ud. For fra nu af gik han i brechen for en politik, hvor hovedformålet tilsyneladende var at få indgået handelsaftaler og diplomatiske forbindelser mellem Rusland og de selv samme kapitalistiske regeringer, som han ellers havde gjort alt for at undergrave i de foregående år. Endog i Sovjetrusland selv tilstod han kapitalismen et vist begrænset spillerum, for på den måde at rette op på den fuldstændig katastrofale økonomiske situation, landet var havnet i under den første fase af det kommunistiske eksperiment. De politiske budskaber Lenin fremkom med i begyndelsen af 1920'erne,
havde i det hele taget ikke den samme revolutionære glød som tidligere. Nu drejede det sig mestendels om sådan praktiske opgaver i forbindelse med opbygningen af det sovjetiske system i Rusland selv. I maj 1922 blev han så ramt for første gang af ganske alvorlig sygdom. Herefter hørte man kun mere sporadisk fra ham. De sidste noget uldne og tvetydige meldinger, som han lagde navn til, stammer fra foråret 1923, knap et år før han døde. Men og endnu en gang, men alt tyder på, at Lenin på ingen måde sagde farvel til sin drøm, så længe i hvert fald han var ved sine sansersfulde brug og formåede at tænke og handle politisk. Verdensrevolutionen, intet mindre end verdensrevolutionen, var stadig det store mål. Den var blot sat i venteposition. Vel var den ikke indtruffet så hurtigt, som han oprindeligt havde forestillet sig, men den ville komme takket være historiens egne objektive lovmæssigheder. Det tror jeg ikke, han på noget tidspunkt var i tvivl om. Derfor gjaldt det for ham stadigvæk om, at Sovjetrusland holdt stand indtil det forestående verdenssocialistiske gennembrud så indtraf, og at Sovjetrusland i den periode konsekvent rustede sig til at hjælpe den revolutionære proces på vej, når nu altså øjeblikket var inde. I Lenins univers levede kapitalismen nu som før kun på lånt tid. Alt i alt ser vi altså Lenin fremstå som en mand, der var fuldt og fast overbevist om at have historiens gang på sin side, og som på det grundlag gjorde sig forestillinger om, at han inden for en kortere tidshorisont kunne lave den ganske verden om. Vel var han villig til at anerkende, at han indimellem tog fejl på det rent taktiske plan og i sine rent tidsmæssige forudsigelser. Et konkret politisk udspil kunne gå galt. En forventet revolution i det land viste sig måske umiddelbart alligevel ikke at blive til noget, og så videre og så videre. Men det ændrede næppe ved hans overbevisning om, at verdensrevolutionen engang inden alt for længe ville så at sige vælle frem som en brusende flod og rive alting med sig under sit videre løb. Vi kan også se, at han var villig til at bruge næsten et hvert tænkeligt middel for at fremme sine politiske mål, inklusiv total vilkårlig voldsudøvelse og ren og skær masseterror. For ham galt det simpelthen om at smadre, som han sagde, den gamle samfundsorden, om at udrydde klassefjenden, om at knuse enhver modstand. Var han idealist? Ja, det tror jeg faktisk, man må sige. Det var ikke magten for magtens egen skyld, han søgte. På det rent personlige plan havde han heller ikke nogen speciel glæde ved vold og terror. Han bildte sig virkelig ind, at han kæmpede for arbejderklassens, for folket, ja for hele menneskehedens bedste. Og verdensrevolutionen i sidste ende ville bane vej for en samfundsorden, der nærmest mindede om paradis på jord. Det her er vel dybest set den egentlige tragedie, for ikke at sige den næsten klassiske tragedie. Historien om Lenin er i bund og grund historien om idealisten, der mente det godt, og i det godes navn påførte verden så meget ondt. Uden at det utopiske mål, der skulle retfærdiggøre det hele, nogensinde blev til virkelighed. Det er historien om en mand, der vitterligt troede, at han sad inde med nøglen til fremskridtet. Men også om manden, der skabte et politisk system,
som allerede i hans egen tid afstedkom forfærdende menneskelige lidelser, og som sidenhen kom til at danne grundlag for et af det 20. århundredes værste diktaturer. Tak for opmærksomheden.